normalt, så ville jeg aldrig tage en havetraktor ud og klippe græs i regnvejr. Men det her, det er ikke normalt, og det er heller ikke en havetraktor. Det er en højgræsklipper. Og hvad der gør den til en højgræsklipper, det kigger vi på lige om lidt. Det, der gør den her Solo by Alco til en højgræsklipper, det er selvfølgelig det her nede. Der er ikke tale om et almindeligt klippebord. Først og fremmest så er det fuldsvejset stål, så det er rigtig, rigtig holdbart. Inde bagved her, der ser der 3 krydsklippeknive, og de er i voldsomt tyk kvalitet. Under klippebordet her, eller klippekassen, skulle man måske snarere betegne det, fordi den er beskyttet langs siderne. Der sidder 4 støttehjul, så du sagtens kan køre i ujævnt terræn. De kraftige knive, de skal selvfølgelig dreje rundt. Og til det formål, der har vi en 13,4 kW benzinmotor. 13,4 kW, det er hvad vi andre over 50, vi kalder for 18 hestekræfter. Den driver de 3 knive dernede, og det er en 2-cylindret motor, og den tager fat. Endelig, så kan I se her, så er det nogle solide dæk med traktormønster. De sørger for at skubbe maskinen frem, selv i meget, meget tæt græs. Højgræsklipperen, den kommer fra Solo by Alco. Det er et tysk mærke, og de bliver produceret i Østrig. De har faktisk dansk forbindelser. Der er nok nogle af jer, der kan huske den gamle håndskubber, der hed Ginge. De hænger lidt ind over det her, men det er nu for en anden dag. Hvis vi kigger på den, så er det her generation 4 af deres model. Og jeg skal lige indskyde, Alco er de eneste, der laver sådan en type maskine her. Du kan ikke få den andre steder, meget bekendt i hvert fald. Men hvis vi kigger på design, den smukke røde farve ligner jo givetvis Ferrari-farven, som vi alle sammen kender. Den har fået et nyt design i år, og faktisk så var det så vellykket det design, at de har fået en meget fin tysk designpris for den her for ikke så lang tid siden. Det kan ses på, hvor den tidligere havde nogle rundformer her bagved. Der har den meget mere lige former. Det ligner faktisk en lille bitte smule de gamle Ferrari-modeller fra 80'erne og 70'erne. Men så kigger hurtigt på den. Der er ikke så mange dækkedarer. Du har din speeder her. Den går fra skildpadde og op til hare, og det er op til 11 km i timen fremad, og så er det 4 km i timen bagud. Klippebredden, den er på 110 cm, og det er også arbejdsbredden, fordi knivene går helt ud. Og så har den, hvad jeg er helt vild med, den har nemlig hydrostatisk gear. Det vil sige, du skal ikke tænke, du skal bare, hvis du er frem, så trykker du der, hvis du er tilbage, så trykker du på den pedal. Som I kan se her, så er der ikke så mange dækkedarer. Du tænder for den, og så starter den. Du har en choker herovre på den anden side, og så slår du knivene til her. Ifølge reglerne, så må sådan en klipper her ikke som standard kunne slå, når du bakker. Det har noget at gøre med, at det er for farligt, hvis der skulle hen og stå nogen bagved osv. Men der er en lille knap her, som er markeret med et R, og jeg gætter på, at det er for reverse, altså baglæns. Hvis du sætter den til, så har du manuelt valgt at kunne slå græs, når du bakker. Så det er en mulighed. Klippehøjden, den kommer i 7 trin, og den indstiller du meget, meget nemt her. Og det foregår på den måde, at der er faktisk en låser. Så du tager fat her og sætter den ud, og så låser den fast på den klippehøjde, du har valgt. Når du så vil have en ny, så fører du den lige tilbage, skifter til den nye klippehøjde, og så kører vi igen. Det vil sige, under klipningen, så risikerer du ikke, at den hopper i et andet højde eller noget som helst, fordi den bliver simpelthen låst. Endelig så er der sædet. Rigtig rar sæde, som selvfølgelig kan køre frem og tilbage, så du kan arbejde i timevis. I kan selv se det. Før, der så det her, det så sådan der ud, ikke? Nu, der er det jo nede i en højde, hvor det så kan ligge og blive nedbrudt hen over vinteren. Det er selvfølgelig ikke en maskine, der er for alle. Fordi hvis du bare har en lille
parcelhus og en lille plæne foran, jamen så skal du jo ikke køre rundt med sådan et monster der. Fordi et monster, det er den. Den er vild. Når du kører ind i sådan noget 1,5 meter højt græs, så forventer du at blive bremset op, eller i hvert fald at blive holdt tilbage. Det sker ikke. Den kværner lige igennem. Du kan stort set ikke høre, at du bliver sat i stå, fordi den skærer bare det hele. Det her, hvad har det taget? 10 minutter? Jeg tvivler på, at jeg kunne have gjort det med en slagleklipper og en ATV. Men den her, den kan klare det. Og det kan den. Men den kan også klare en almindelig plæne. Så hvis du har et sted, som vi har her for eksempel, hvor der er noget vildt græs, og vi gerne vil have holdt det ned en gang imellem, fordi det skal jo gøres for, at det kan komme op igen og er pænt, og der kan være blomster. Og du samtidig har en prydeplæne, eller hvad vi nu skal vælge at kalde det, så er det ikke noget problem, fordi den kan faktisk slå det hele. Og det er ret genialt, i hvert fald for vores vedkommende her. Jeg tror også, der er mange andre. Hvis du tager en frugtplantage for eksempel, hvor du gerne vil have græsset vokse mellem træerne, og så skal du slå det 1 gang om året eller 2 gange om året, så er det også sådan en fyr her, du skal have fat i. Det vi ser her, der kan du sætte et træk på. Og Alco, eller Solo by Alco, de har lavet det her klippebord, så det er fuldstændig nemt at tage af. Det vil sige, når du når frem til vinter, så tager du klippebordet af, tager det ind og gør det klart og gør det rent osv. Og så har du en lille kompakt traktor, som du kan sætte en trailer bagefter, og så du også kan arbejde om vinteren. Eller du kan sætte en sneslung foran, hvad ved jeg. Endelig, så er den faktisk ret luksuriøs indrettet. Forstået på den måde. Prøv at se alt det benplads her. Man kan stort set gå tværs hen over den, uden at komme til at støde på noget som helst. Sædet er behageligt. Maskinen er yderst handy. Og den er genial til formålet.